Hey ja folkens, jailbreak til 6.0 og 6.1 er netop lige udkommet Og øh, jeg bliver altid spurgt om, hvordan jailbreaker man osv. Så, så derfor laver jeg lige den her hurtige video, hvor jeg bare lige viser jer lidt hurtigt, at hey, der er jailbreak ud nu Det er udkommet for 3 minutter siden Og øh, I finder det inde på evasion.com Og øh, der kan I både finde til Linux, Mac og Windows, og så har vi nogle mirrors her den jeg brugte var Box.net, den øh, downloadede instantly uden at jeg skulle øh, vente på det, så... Øh, lige lidt hurtigt, jeg har ikke selv kørt det endnu, fordi det, som sagt, det er, det er lige udkommet, men øhm... Det er egentlig bare jeg skal sørge for, det er at sørge for at I er på en frisk 6.0 eller 6.1, gerne opdateret til 6.1, I guess, øhm... Husk, at der skal... En af tingene, I skal huske, det er, at der må ikke være kode på jeres iPhone, eller jeres iPad, eller iPod, eller var I har, fordi det kan give problemer. Og øh, husk at lave en backup i tilfælde af, at der skulle ske noget. Det er som sagt lige udkommet, så der kan ske alt muligt underlige ting, hvis du er heldig. Anyway, øh, mere er der ikke, jeg faktisk vil sige, fordi det er bare lige, jeg hurtigt lige vil have det ud, fordi jeg ved, at jeg bliver spurgt rigtig meget om det, og øhm, som regel er de her værktøjer ekstremt nemme at bruge. Så jeg kan ikke rigtig se noget formål med at, at ligesom lave en video med, hvor jeg viser, hvordan man bruger værktøjet. Fordi, altså, som regel så plejer det, at du åbner det op, og så får du en lille hurtig guide, og så er det helt done. Så, øhm, ja, det var egentlig bare det. Så, øhm, ja, hvis I sidder derude og overvejer jailbreak, så er det i hvert fald tilgængeligt nu. Og, øhm, ja, se jer.